Hej alle sammen, velkommen til denne video, og i dag skal vi spille Five Nights at Freddy's 2. Jeg må lige finde der. Okay, lad os komme i gang. Jeg er nået til nat 5. Jeg er nået ret langt i sådan alle, cirka. Men FNAF 2 er nok den uhyggeligste, jeg kender. Alle sammen. Lad os komme hen her. Det er meget vigtigt. Den er allerede i gang. Magel. Jeg ved ikke, om det er en hund eller en hanbrunde. Det er jo yes. Det hele. Og hvad var det, der rykkede sig lige der? Allerede? Nej. Ikke Balloon Boy. Jeg hader Balloon Boy. Jeg havde også Foxy. Han er irriterende og uhyggelig. Væk med dig, Foxy. Jeg kan lide det. Kom nu, kom væk. Jeg skal lige have Foxy væk først alle sammen. Ja, det er uhyggeligt, synes jeg. Oh shit. Væk med Foxy. Det er ikke så fedt alle sammen. Virkelig ufedt. Okay, der er Freddy alle sammen. Det var tæt på det der. Så i det. Det var lige før Poppet kom, så blev jeg blevet skræmt. Okay, jeg kan ikke lide Magel. Okay, der er Willy Chica. Shit. Jeg klarer den meget godt indtil videre, synes jeg. Fuck, jeg er død altså, jeg er død, seriøst. Jeg får jumpscare nu. Fuck. Der så jeg det alle sammen, der fik jeg jumpscare. Det er bare FNAF 2, vildt uhyggeligt. Sådan meget. Man får helt hjertebanken af det. Nej. Man kan også gå ind i options og til cheats. Det synes jeg bare ikke er lige så fedt. Som hvis man ikke snyder og sådan noget. Her. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en I synes, der er den uhyggeligste i FNAF 2 alle sammen. Skal vi prøve en gang til? Lad os gøre det. Lad os se, om vi kan klare det. Det kan vi godt. Okay, hernede. Jeg kan godt lige tjekke. Eller... Balloon Boy, han er så bare så irriterende, synes jeg. Nej, nu kommer Foxy allerede. Det er ikke fedt. Ja, okay, det er Withered Bunny. Han er heller ikke så sjov. Men den jeg dør mest til. For jeg kan ikke lide den lyd. Okay. Withered Foxy. Kom nu, Foxy. Gå nu væk, Foxy. Gå nu væk, mand. Okay, godt, du er væk. Det går godt indtil videre. Shit.
Okay. Alle sammen. Jeg går lige ud af det. Nej. Lad mig lige alle sammen. Det er uhyggeligt. Jeg dør nu, alle sammen. Nu kommer Poppet. Kan I høre det? Oh shit. Okay, det lyder uhyggeligt, ikke alle sammen? Oh shit. Det er bare på grund af Balloon Boy kommer og sådan noget. Og stoppede det hele for mig. Marinade kom. Og alt sådan noget. Så det er virkelig svært. Ja. Og det er nok det uhyggeligste. Selv jeg kan blive skræmt. Ja, okay, det kan jeg jo også. Jeg er kun et barn, altså. Se lige det der. Okay. Vi tager lige et game mere. Giv os selv. Freddy. Kig lige der dumme lyd. Der er With That Foxy. Gå nu væk. Nej. Gå nu væk. Nej, ikke. Balloon Boy. Det er det heller ikke. Okay, nu forsvandt den. Kom nu. Sådan der. Skal jeg lade det. Jeg fik et chok der, sådan der. Og det synes jeg kan høre metalfødder. Det er ikke så fedt. Okay, der er With That Foxy. Okay, det er Mangle, tror jeg, det der. Oh shit. Jeg håber ikke Foxy kommer freaking. Nej, jeg er død alle sammen. Fuck. Jeg hader bare det der. Seriøst. Det er bare det værste. Nå, men alle sammen. Tak fordi I så med. Hej hej. Vi ses.